Og så har vi fået Blondet tilbage i studiet. Altså, var det svært? Var I presset? Ej, jeg vil sige, der var tryk under kedlerne. Der var noget valsang. Og så var der det, der hed The Wilhelm Scream, som er sådan en lydeffekt, sådan et, som er blevet brugt i Hollywood igennem mange, mange år. Det lyder sådan her. Så var der kæde, der rasler. Og så var der jo faktisk lidt mere val. Der var lidt mere val sådan også, lidt valklik. Ja, så, hvor de sådan klikker til hinanden. Lyder som en gammel puk, men det er faktisk en val. Ja. Og så fik I 30 minutter, de her fire lyde. Og så lavede et stykke musik, og det skal vi høre nu. Er I klar? Ja, ja. Hvorfor ikke? Nico, er vi klar? Ja. Så lad os køre. Okay, skal vi prøve? Ja, du trykker bare play. Woohoo!